Her kommer en kort metode til, hvordan man kan arbejde med blokstil. Blokstil er jo en udvidelse af rytmiseret kor. Så hvis man har sådan en opgave her og skal lave et rytmiseret kor, så man starter jo som regel med at skrive akkorderne op hernede i hjælpelinjen. Og så starter vi med at tage vores e-mol 7 og skrive den ind. Og man kan trykke på alt 3, så kan man lige så har man lige bygget e-mol 7 op. Og så skal vi have en cis-mol 7b5, og den bygger vi så også op med alt 3, så kan vi skal bare lige markere den der, så alt 3. Så kan komme mollen og bemol b5, og så kom 7'eren der på det. Det er cis-mol 7b5. Og så skal vi lige have den der også, det er en fis-7, så den går vi ind og skriver her. Skriver lige fisset, og så alt 3 igen. Og der kan du se, der bliver man lige nødt til at justere lidt, fordi vi skal altså have krydser for dem her for at få en stor terts og en lille terts og en lille terts, som er til fis 7, så nu har vi fis 7. Så skal vi have H7 til sidst, og den tager vi så en H7, har vi her. Og kører den op, og så skal vi lige justere, så det passer, sådan så vi får de rigtige toner. Sådan. Når vi så laver rytmiseret kor, så sørger vi jo for, at der er god stemmeføring imellem, og det holder den rytme, som der nu er i melodien. Eller melodirytmefordobling. Så nu, hvis vi nu starter med at ramme E'et her, så skal den lige en oktav ned med den der, kontrolpil ned, eller commandpil ned. Så nu ligger e-mol 7 rigtigt. Så skal den så laves om til en 8. del. Og så gør vi det ved at, det skal der være 2 af. Og så skal vi i virkeligheden også markere den der, ikke? Og så der er faktisk 4 af dem, ikke? Og så skal den sige 8. del, 4. del på den. Så det vil sige, nu laver vi også den her om til en 8. del. Sådan der. Og så laver vi en gentagelse af den, og laver den om til en punkteret. Og vi skal lige markere den over, ikke? Punkteret. Så den her skal jo have stemmeføring, der passer, så der er fælles toner, og der har vi jo faktisk det her cis, som kunne være rigtig rart. Nu sætter jeg den en oktav ned, og den en oktav ned. Så kan du se, den der, de passer sammen. Og den skulle så være bare en enkelt fjerdedel. Så gør vi den til det. Og så tager vi lige en kopi af den, så der kommer en til, og laver den om til en 8. del. Og så er det jo sådan, at den her, det er jo et lift, så den trækker jo H7'en over til dig. Så vi laver lige den her om til en 8. del, og så tager vi lige en markerer den, og tager en kopi af den, og så sætter vi den ind der, og så binder vi den over til den næste. Og så skal vi lige lave den her om til en halvnode, så har vi lavet et rytmiseret flydekor, der passer til det der. Og det lyder sådan her. Nej, det kan man jo ikke høre, fordi den er lige muted, så vi sætter den lige til at spille. Og så prøver vi igen. Og det kunne der jo i virkeligheden godt være en mening i, og så skal vi have sat det her op. Men nu er vi i gang med at skulle udvide til blokstil, så der skal man simpelthen køre melodien her med. Så det vil sige, at der hvor der står et G, det skal der også være i sopranen, og G'et ligger i øjeblikket i alten. Det betyder, at man skal tage den og putte den derned. Så skal vi have et fis, det findes ikke i den her akkord, så den skal man lige tænke over. Men du kan godt se det. Vi skal lægge det meget om den her, ikke? Fordi vi skal i hvert fald have den derned og den derned.
Og så kan man så eventuelt lade den der tage det der fis. Men hvis vi nu tager bare e'et her, som den skal ende med her, så er vi næsten på vej allerede, ikke? Kan vi lige lade den være, den her. Og vi kan også lige lade det der A være et øjeblik, ikke? Man kunne komme tæt på ved at gøre sådan der, ikke? Så mangler vi sådan set bare lige, at A'et skal komme op her. Og så skal vi også have helt ned på den der, ikke? Og så skal vi have alle de her 3 toner nedenunder. Og en til. Så nu har vi den, og det skal vi så også gøre med den. Det er lidt irriterende med det der blinker. Det kan være, at vi lige skal slå om til den der visning, så den er sammenhængende i stedet. Det er bedre her. Så det ikke hele tiden flimrer. Så nu har vi den der, kan du se, så passer den, og så skal vi have den der. Det her, det er en lidt forkert notation, der er heroppe. B for E, det er jo også det samme som kryds for D. Så det skal virkelig være sådan, det skal noteres. Så det er den, vi skal have. Så vi lægger den ned, og lægger den ned. Så passer den. Så har vi sådan set lavet den alle sammen, og I kan lige høre. Den er sådan set fin. Så skal vi bare lige have det der A på, og det kan man sådan set prøve bare at lade sopranen gå op og tage det A, og lade sopranen så gå op og tage det fis der er, og så det er en måde at gøre det på, men den anden måde, det er simpelthen at lave det om til, at man tager en dim-akkord. Så man laver den her om til en dim-akkord med lutter små tertser. Nu tog jeg den forkerte. Sådan, der var det, og så skal vi lige have den sidste. Sådan, nu kan du se hernede, det er en dim-akkord. Og så havde vi også et problem med det der fis, så det skal også laves om til en dim-akkord. Og det er der, og det er der. Så kan du se, så er det en dim-akkord hernede på klaveret. Så passer pengene. Og så kan du gøre det samme, som du plejer. Marker det, kopier det, sæt det ind i sopranen, sæt det ind i alten. Fjern de 2 nederste her. Det er selvfølgelig lidt klikkearbejde, men det er i hvert fald en metode til det. Det er svært det her. Nå, så må vi lige zoome ind. Kontrol, og så kan vi lige scrolle ind, så kan vi lige få fat i den. Der. Og så kan vi lige gå ud igen, så vi kommer på plads. Så skal vi også have de øverste væk her nedenunder. Og så skal du bare have teksten på, og det er Ctrl L her, og så skriver vi la by of Birdland. That's what I. Så har man sin blokstil kørende. Vi trykker lige F10, og så lige afbryder vi vores hjælpelinje igen. Så kan du høre. Så det er måden at lave blokstil på, ud fra rytmiseret kor.